Okay. Du er bedre YouTuber, altså. Nå, så er det til Dærkast. Dærkast. Afsnit 2. Så jeg ville egentlig have haft det med Ben, men... Jeg ville egentlig have lagt et afsnit med Ben op, men det kommer senere. Jeg vil ikke gøre det perfekt. Så, men jeg har også sagt i sidste afsnit, at jeg skal være Aspen kommer med næste gang. Så jeg holder, hvad jeg lover. Det er dejligt vejr. Ja, velkommen til. Glæder mig til at se, hvad der sker. Der er så mig og Aspes, vi hænger meget ud sammen for tiden, ikke? Og det er sådan hyggeligt nok, ikke? Ja. Eller fucking hyggeligt, så det bliver... To lørdagstræk. Og vi kommer nok til at hænge ud sådan mere i måneden. Vi er on the content grind. Det er det. Og det er luksus. Aspes, ikke? Jo. Jeg er ret nysgerrig på nogle ting. Du har sin egen podcast, ved jeg. Ja, det har jeg. Ja, gå uden at tjekke den ud. Sådan. Den er meget, meget cool. Jeg er faktisk med på første afsnit, sjov nok, ikke? Min mulige podcast. Ja, selvom den første måske hedder den mulige podcast, ikke? Det var en helt anden podcast. Men det var slet et afsnit med, så det er det var måske den ulige podcast der, men det er i hvert fald blevet afsnit den nu. Den der, som vi lavede sammen, ja. Det var mere som en virginity. Hvad? Der var jeg simpelthen blevet jomfru. Ja, ja. Jomfru. Du mistede din møde om. Ja, du ved. Du mistede din podcast møde om. Yep. Og den rigtige møde om. Aldrig noget at sige. Ja. Der skete bare ikke noget. Så, men velkommen til Dærkast. Dærkast for derforstiltager. Så, og selvfølgelig er Asmus selvfølgelig med. Han er jo vinderlærer for Stemsang og Patrick. Vi kommer med en afsted, hvor ham og Patrick er med senere hen. Jeg er egentlig sådan, hvad er egentlig op for tiden? Det er jo Spider-Man hele taget, ikke? Ja, og sådan. Du har så set den nye film, men... Jeg har set noget, hun, ja. Ja, det er ikke den, vi skal ikke hedde at spoilere noget. Det gør vi ikke. Jeg har egentlig sagt til Aspers, at jeg synes, han skulle have en video, hvor han... Ja, fortæller, hvor god den er. Med spoilers, så folk kan se med ikke. For der er nogen, der er ligeglad med spoilers. Men jeg kan lige sige, før jeg laver... videoen, eller fortæller omkring videoen, eller filmen, ja. Så vil jeg lige sige, at der er spoiler på inden der, så ja. Så hvornår vil du egentlig lave den konkret, ikke? Jeg har sagt det et par gange, fordi jeg tror, den kunne være rigtig syg at lave. Videoen, den bliver forbi hemmelig, indtil at det kommer ud. Yes. Så det kan glæde dig. Du kan måske sige til mig sådan bagefter, ikke? Ja, ja super. Men pointet er sådan, hvad er med Spider-Man sådan, ikke? Altså... Der er sådan en kæmpe snak om, hvem er den bedste Spider-Man af de tre der? Tobey Maguire, Andrew Garfield eller Tom Holland? Der er mange piger, lige nu, der sidder og simper over Tom Holland og siger, han er den bedste Spider-Man. Ja, og det er jeg uenig. Og det er jeg også uenig med. Han er nok den største Spider-Man på Marvel. Ja. Men han er ikke den bedste Spider-Man. Wow. Og jeg har ikke set Noah Home, men jeg vil egentlig gerne se dem, ikke? Mm. Jeg tror egentlig sådan, at jeg har snakket med min far, men jeg tror også, jeg gør det med dig, så filmer en video med det, ikke? Hvor vi ser alle Spider-Man, de tre der, Amazing Spider-Man og Noah Home, ikke? Ja. Homecoming og Far From Home og Noah Home, ikke? På en video, ikke? Så vi kan vise jer, for vi elsker Spider-Man. Det gør jeg også. Ja, Spider-Man er den fedeste superhelte, der eksisterer. Mm. Hvis ikke den fedeste superhelte, faktisk den mest populære superhelte, mere populær end Batman, sjov nok, ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor at alle siger, at Tom Holland er den bedste, hvis du ved, konkret, men måske også bare piger og drenge, der simpelthen drenge, ikke? Jeg tror, det er fordi, de er ikke vokset op med Spider-Man, ja. Vi har. Ja, præcis. Den er det første Spider-Man med Tom Maguire. Kom jo faktisk først. Eller den dem i 2002. Ja, ja, og der var folk jo børn og så videre, ikke? Ja, og der var du jo født, men du har så set dem, kan jeg regne ud, ikke? Mm-hmm. Og prøv alle sammen at se de tre der, og se på Amazing Spider-Man. Der ser du den rigtige Spider-Man, ikke? Problemet, tænker ved det, som vi kender fra Tom Holland, det er jo ikke, det her det er ikke spørgsmål, det ved I jo godt. Ja. Problemet for mig, for Tom Holland er, det er, at der er ikke noget ungt ben med overhovedet. Jeg synes aldrig, han bliver nævnt i Tom Holland Spider-Man. Mm. Og så tænker man sådan, hvad har det med sagen at gøre til jer unge, der ikke forstår det? Onkel Ben,
er grunden til at Peter Parker er den han er i dag, du ved. Ja. Fordi hvis det ikke var for ham, så var han slet ikke sådan som han var. Det står mig ret, ikke? Mm. Altså, det er ret vigtigt med Uncle Ben, for jeg føler lidt at Tom Holland måske store kræfter kommer stort ansvar. Ja, præcis, for jeg føler lidt at Tom Holland, ikke, han er måske ikke den Spider-Man, men måske Tony Stark's, ved du, Spider-Man, ikke? Ja, ja. Som om det er mere som Tony Stark, Tony Stark der har hvad skal jeg sige, ved du, der er Uncle Ben til Spider-Man. Det er en onkelrolle. Ja, men det er bare ikke det samme, forstår du mig ret, ikke? Ja. Det giver ikke det samme, synes jeg i hvert fald ikke. Nej, fordi han har ikke givet det øjeblik, som Uncle Ben gjorde til Spider-Man, eller til Peter Parker. Ja. Og det er ret vigtigt, synes jeg i hvert fald, at det skal være der. Ja. For det er ikke rigtig mening, fordi... Og hvis du også giver, så kan nogen måske argumentere mod, at Tony har givet det samme. Nej, det har han ikke. Han er ikke den samme. Han er ikke nær så moden, og så forstår du mig ret, ikke? Ja, det er også det. Jeg føler lidt som om, at Spider-Man er blevet gjort mere til Iron Man. Ja, det synes jeg også. Det er også det, man ser i hvad hedder det, en Brass eller noget. Ja. Det var da, at han kom hen i et interview, og så er det bare, at han måtte spørge ham, er du den til Iron Man? Ja. Og så bare, og så kigger han op mod sådan et billede af Iron Man, og så bare, ja. Kæft nogle store sko og fylde ud, fordi han er jo den største Marvel-held, altså Iron Man. Ja, præcis, og jeg tror, og det var også Iron Man, der startede MCU, ikke? Ja. Og Iron Man i sig selv er så fucking nice, ikke? Ja, ja. Så 100% intet game med Iron Man, jeg har bare problemer med Tom Holland Spider-Man. Ja. Og jeg fra min side af, fordi... Jeg ved godt, at Marvel sagde, at de ikke ville vise den Orange Story med Uncle Ben, fordi alle kender den, fair nok. Men problemet jo er, at de ikke engang nævner ham. Nej, og Iron Man har gjort Spider-Man om til Iron Spider. Ja, det er en Iron Man rusting til Spider-Man. Det er bare slet ikke det samme. Det var gjort. Tobey Maguire, han gik jo igennem så meget der i de Spider-Man-film. Hvis I ikke har set dem, så er I bagud. Så det er nu, man. Ja, ja. Så jeg lige... Så er det bare og se alle filmene. Ja, ja. Så fuck de der, så hvis nogen mener det, I skal ikke spoile noget, så er I vand med bagud. Så er det godt 5 minutter. Ja, præcis. Så du ser Tobey Maguire starte med den her nørd der, ikke? Du ved, der sådan akavede forelsker sig i den her pige der, ikke? Ja. Mary Jane, den rigtige Mary Jane. Yes. Og du ved, du ser ham vokse som person, du ved, at lave sin fejl. Mm. Og gå igennem alt det der, som han gjorde i de 3 film der, og blive stærkere, så det ikke? Ja. Du ser meget flere følelser med Tobey Maguire, mange sådan menneskelige følelser, forstår du, mener ikke? Og jeg tror også, fordi filmen dengang var jo bare bedre dengang. Der var også noget, hvis man lægger mærke til det. Han har i hvert fald 3 mest ikoniske superskøde modere. Han har Dr. Octavius, han har Green Goblin, og han har Venom. Ja, fordi... Og det skal man også huske sådan, ikke? Og... Jeg ser, hvordan den er lavet som krig, konkret, ikke? Ja. Altså, I ved det jo godt, at alle 3 Spider-Man, men det ved man jo godt, det kan man ikke undgå nu, ikke? Mm. Så ja, og jeg vil egentlig sådan sige, jeg ikke set det, men jeg ved med, at både Andrew og Tobey carry hele filmen tager det på. Ja. Ja, fordi folk vil se endnu mere med det nu. Gamle Spider-Man-fans kommer jo for at se ham tage det på. Ja. For at se de 3, eller... Ja, eller OG Spider-Man, de ville jo se begge 2, så det kan jeg forestille mig. Altså, jeg vil lige sige, at jeg var inde i biografen. Altså, der var Andrew Garfield, han kommer frem. Mm. Folk, de går sådan, åh, hvad? Altså, lidt af mange. Ja. Men sådan, når man, den måde, den nostalgi, hvad det hedder, når det er Tobey Maguire, han kommer frem. Det er der, hvor man nærmest tror, at hele sagen er ved at bryde sammen. Ja, præcis. Altså, sagen bliver fuldstændig... Folk klapper, ja, præcis. Og der er noget lignende. Præcis. Og jeg tror også derfor, at du er et rigtig Spider-Man-fans. Og rigtig Marvel-fans bedre kan lide Sony's versioner, ikke? Ja. Fordi jeg tror lige nu, mange kommer for at se de der Avengers, de aner ikke noget Marvel, de ser det bare. Mm. Fordi det er gode film, men som sagt, det giver jo ikke nogen, forstår mig ret. Mange der ser, du i Avengers, Guardians of Galaxy, alle der, der var en hel masse så endgame Infinity War, der ikke engang ved noget Marvel. Måske. Fordi nu er det bare blevet fede film, sådan rigtigt, ikke? Så, og det gør det måske... Men rigtig Marvel-fans, de ved jo godt, hvad historien handler om. De ved jo godt, at... Det er derfor, de måske rigtig Marvel-fans måske er utilfredse med Tom Holland, ikke?
Noget med at huske på, ikke? Mm. Ser man overhovedet Tom Holland blive bedre? Nej, det gør man ikke. Nej, lige fordi. Det er endnu en fejl. Og så kan man sige, man kender godt historien der, men det er vigtigt. Det er vigtigt for at give de rigtige Spider-Man-følelsen. Mm. Fordi fordi jeg føler lidt, at du ved, at Marvel lidt er blevet, du ved, bare blevet en pengemaskine. Ja. Også fordi, burde de ikke bare stoppe med, fordi nu er Avengers slut, ikke? Bare sådan, burde de så ikke bare sådan, nu kører de bare, nu malker de det bare. Ja, det er bare. Ja. Men Tobey Maguire's film, ej, amazing, han kæmpe, du ved, der er et eller andet ved Tobey, der gør, at man aldrig bliver træt af det. Jeg tror bare, det altså, hvis jeg lige vil sige noget, jeg synes, den bedste Peter Parker, det er som Maguire. 100. Men jeg synes, den bedste til at spille Spider-Man, det synes jeg faktisk, at Andrew Garfield. Andrew? Ja. 100%. Den måde, han bevæger sig på, han bevæger sig i sin edderkop. Ja, og det er også fordi, Spider-Man er jo normalt bare sådan en skinny fyr, hvis du kigger på Spider-Man tegneserien, Spider-Man tegnefilm, eller hvad jeg mener, ikke? Ja. Det siger rigtigt det her, det er Andrew Garfield. Jeg tror også, der er mere humor. Over hans gaffel, det er også være over Spider-Man. Ja, men det er Amazing Spider-Man, som ingen rigtig ser os i. Jeg kan huske dengang, hvor alle var utilfredse med det, ikke? Men som sagt, jeg tror, fordi det var rebootet, ikke? Og der ikke kunne komme en 4 af de tre der, fordi han lod en 4. Ja. Men så skal man også forstå, hvad vi... Jeg tror bare ikke, han validerer ham, der lavede de originale. Jeg tror ikke, han lille ikke kan finde på mere. Mm. Min mister mig ikke. Han har lavet 3 store film, Ja. Og Harry Osborn var lige død. Hvad? Harry Osborn døde. Ja, præcis. Så det vil være svært at vide, hvad man skulle gøre, så det ikke, så det må man også bære over med, ikke? Ja. Så og jeg kan godt forstå, at man havde det håb, men der er ikke så meget at gøre. Men så, jeg tror det er derfor folk sådan dislike, det ikke kunne lide Andrew Garfield, The Amazing Spider-Man. Mm. Men det er også måske anderledes, hvis man tænker over, fordi The Amazing Spider-Man er meget mørkere end de andre. Og jeg tror også, det giver måske rigtigt, fordi... det er mest Spider-Man, ikke? For Spider-Man har også en mørk side i det hele taget, som man glemmer. Det havde Tobey Maguire Spider-Man også, ikke? Men ikke helt så meget, som Andrew Garfield har. Wow. Så hvis man kigger på det, måske på nogle perspektiv, kan du godt komme til med, at Andrew Garfield er den bedste Spider-Man. Mm. Men så forstår man også ret, Tobey Maguire Spider-Man er legende. Det kan man ikke tage noget med farme. Og jeg synes, Tom Holland bare ikke kan sammenlignes. Der var mange, der sikkert troede, det her bliver den bedste Spider-Man, fordi det er Marvel, der laver den. Ja. Og det er det, jeg hørte før det kom, ikke? Men og måske, da han debutede i Civil War, der havde man kæmpe forventninger, ikke? Mm. Og han gjorde det godt, og han gjorde det godt, der hvor han var med. Men jeg synes, jeg synes, han skuffede mig lidt. Mm-hmm. Ja. Fordi da jeg så Homecoming, og jeg har set alle 3 Spider-Man-film, og begge Amazing Spider-Man, jeg blev faktisk skuffet over Homecoming, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja. Fordi alle siger sådan, den bliver fantastisk, men jeg blev helt skuffet. Jeg ved ikke, om jeg forventer for meget, men du ved, jeg blev skuffet. Ja, vildt meget. Altså. Ja, og så er der bare mange, der siger, ej, det var en fandme fed film, sådan, så har de ikke set de andre 5. Det var også lidt en mærke til noget, der jeg synes er galt med Tom Holland Spider-Man. Det er, at Mary Jane, hun er ikke Mary Jane, hun er Michelle Jones. Ja. Altså MJ, hende den med Zendaya. Og det værste også er, Michelle Jones er ikke engang med i den originale serie. Nej. Så det er egentlig en ny, de har fået det på. Og det er meget vigtigt, at Hvem der er Spider-Man's love interest, det har altid været enten Mary Jane eller Gwen Stacy. Ja. Og at lave nye karakterer, det kan ødelægge det hele for mig. Men det var det, altså. Og i den her film med Tom Holland, der hedder hans bedste ven Ned, N.E.D. i stedet for Harry Osborn. What the fuck? Altså. Og jeg synes bare, at der er så mange ting, der er galt med den her film. Ja, ja. Men det er jo sammenlignet til de andre, sådan det ikke? Ja. Jeg ved med hver for sig, hvis vi nu tager det som en Marvel-film, det er fantastisk, ikke? Så er det Marvel-film, jo, sådan en fangfød. Ja, men hvis man tager det som en Spider-Man-film, så er det ikke i nærheden. Og hvis Spider-Man er en helt ny person, så har han også en vildt god præs. Hvad? Hvis man ikke vidste noget om Spider-Man overhovedet, og det var bare en, der lige behøvede at dukke op som en ny superhelt. Ja. Så tror jeg faktisk, at Tom Holland's Spider-Man er fed. Men det kan bare ikke lade sig gøre, fordi alle kender Spider-Man. Ja, det er det. Præcis. Så
Men ja, jeg tror lidt, det er en snak om The Baby, om der er den bedste spejder, men det er ikke Tom Holland, det kan jeg godt bekræfte. Og alle jer små piger, sorry to say, det er sådan, det hænger sammen. Det er jeg for. Ja, jeg sorry to... Men hvis vi virkelig er der, altså... Hvis man virkelig er sådan, hvor man siger, men han er bare så lækker, som nogle piger siger, ikke? Og sådan... Jamen, har I set Tobey Maguire? Har I set Andrew Garfield? De ser også godt ud. Altså, Andrew Garfield, ham kan jeg sende for mig. Ja, præcis. Fuck, han er fræk. Og Tobey Maguire kunne man også godt, fordi han er pæt. Jeg er ikke bøs, man. Nej, ja, men hvor står man så ret? Tom Holland, i forhold til Tobey Maguire, Andrew Garfield. Altså, har I set dem? De er jo faktisk godt. Forstår man så ret? Ja. Yeah. Tom Holland er en rigtig pæn, ung mand. Og han er, men, ja. Men Andrew Garfield, ja. Altså, og det siger vi så mega gæ, altså, no homo. Og den pæneste pige, der er med hende, det er Emma Stone. Ja, Emma Stone, oh my god. Hvor dejligt. Ja. Og så dør hun i hvert fald. Det er jo lige det, og jeg tror også, du ved, det var som sagt, Spider-Man er, det er også vigtigt for Spider-Man, du ved, at være mørk og så videre, ikke? Der er også en i Kiki Comics, der dør, hvad hedder det, hende der, hvad nu Emma Stone, hun spiller. Det er Quintessia, ikke? Ja, Quintessia, ja. Ja, Quintessia, hun dør også en eller anden. Ja. Hvor der er komik oplevelse for et år. Ja. Så det er rigtigt nok. Det er rigtigt. Det kommer jeg ud for hele Google Comics. Ja. Og Quentin Stacy dør også i tegneserierne, det er ja. Rigtigt. Så det er jo true story. Jeg vil egentlig gerne se... Jeg håber en dag, at de laver en Amazing Spider-Man 3. Det håber jeg en dag. Altså nu er det jo... Nu er det jo lige, at vi kommer tilbage i spillet igen. Ja. Så det ja. Kan ja, ja, jeg har også... Jeg tror ikke, det kommer lige nogle tungegrænser. Det gør jeg da ikke. Det gør jeg da ikke. Jeg tror, at nogle cameos på Tungegrænser kunne være nice. Ja. Fordi du kan se, hvad det gav. Så det, ja, helt klart. Så, men jeg tror, der er snak om en Amazing Spider-Man 3, eller sådan, ikke? Og jeg tror også, den kunne blive god. Og og jeg tror faktisk, den vil blive bedre end alle de der Tom Holland-film, der, ikke? Og jeg tror faktisk, at fordi Tobey Maguire... Nej, det er og jeg tror faktisk, at... Prøv lige igen, så gør det naturligt. Andrew Garfield. Ja. Og jeg tror egentlig, Andrew Garfield, hvad det hedder, hvis Sony får lov til at lave Andrew Garfield Spider-Man, ikke? Ja. Hvilket jeg tror, de får lov til. For de ejer stadigvæk Venom, Sony. Og der snakker med at Sony snakker om Venom, og Andrew Garfield Spider-Man faktisk er i samme univers. De er værd, forstår man ret, ikke? Har du set Venom 2? Hvad? Har du set Venom 2? Ja, det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Okay. Jeg har ikke set. Du skal sige, i sidste scene, du ved, efter hvor du ser noget. Ja, ja. Der ser man faktisk, Venom slik på et billede, eller der er i fjernsyn, ikke? Hvor er det Tom Holland på. Så de er ikke i samme univers. Så de er i samme univers? Ja. Ja, men jeg ved ikke hvorfor, Og nu hvor Andrew Garfield er kommet tilbage til Marvel, så kunne det også være, at de også var i samme univers. Ja, forstår mig ret. Det er mange muligheder ved det. Det er der. Jeg tror også, men jeg tror... Ja, jeg tror også, der er snakker om det, jeg tror også, det bliver til noget, du ved. Det er Amazing Spider-Man 3. Ja. Det bliver til noget, det er 100, det tør jeg være på. Helt sikkert, det tror jeg. Fordi, jeg tror, den her, og jeg tror at faktisk, den film vil være bedre, end hver eneste Spider-Man, Tom Holland, nogen, som vil spille i, så det forstår mig ret, ikke? Fordi der er et eller andet, ved Andrew Garfield. Og nu forstår folk, nu hvor de bliver ældre, det er, hvor god Amazing Spider-Man er. Ja. Og de er fede film, de er fantastiske. Helt klart. Så det er fantastisk. Og det er også tid til at komme videre. Ja, præcis. Og jeg tror også, det er godt måske at få den historie, der, hvad der sker, måske efter Gwen Stacy døde, ikke? Lige præcis. Fordi der skulle måske ske mere end det, så det er ikke. Helt klart. Men jeg glæder mig simpelthen, at jeg vender på, altså undgå spoilers på TikTok, fordi der er sådan snakker om det. Men ud af hvad der går sådan, du ved, i snak om Spider-Man, så er der også et andet emne, som vi sidder og snakker om, ikke? Ja. Jeg tror ikke, folk helt forstår det konkrete, du ved. Det er sådan, du ved, vi havde sådan snakket om det før. Jeg ved ikke, om vi snakker om det på din podcast, det kan jeg ikke huske, ikke? Men vi har i hvert fald snakket om det i virkeligheden, at der er en forskel på fodbold, ikke? Ja. Fordi rigtig mange forstår ikke helt fodboldlogikken konkret, ikke? Men der er det med, du ved, jeg elsker landsholdet, men jeg har ikke den samme kærlighed til landsholdet, som måske alle har, ikke? Nej. På grund af, at det fedeste ved landsholdet, der gør det anderledes ved klubfodbold, som jeg er fuldstændig frisk på, ikke? Det er, at det bringer hele Danmark sammen. Men problemet med mig, det er sådan, du ved, der kommer også så mange irriterende mennesker på samme tid, ikke? Der tror, de ved noget om fodbold, og så ved de ikke en skid. Ja. Yeah.
Jeg så en anden sige, som her, han skulle vinde til Ballon d'Or. Jamen, jeg... Det var det, hvor jeg tænker, nu står op for festen simpelthen. Ja, også fordi... Ja, jeg vidste ikke det med Eriksen. Jeg var der selv. Mm. Jeg så det med mine egne øjne, og jeg blev også ramt, så videre. Jeg græd på grund af det. Men Ballon d'Or noget andet i forhold til, hvad der, til fodbold. Jeg synes, det der med, at han fik en hero prize. Altså, han har fået en helvede, fordi han hjalp et med Aarhus med. Han fjernede tunge og sådan noget. Ja. Jeg synes, det er en god ting at give ham en helvede. Ja. Men giver man da dårligt til for meget? Det kan ikke sammenlignes, det er to forskellige steder. Og det er de der mennesker, der gør sådan der, det er pisse irriterende. Og det er det mest irriterende ved landsholdet, for de er der, og de er der tydeligt. Men når landsholdet ikke spiller, så er de væk. Ja. Så siger de bare, at jeg hader fodbold. Mm. Kan du se? Og det er også dem, der siger, at du ved, at Schmeichel er verdens bedste målmand. Og alt det der, altså. Han er god, men han er ikke god. Han er god, ja, du ved. Og jeg kan virkelig også blive irriteret over det, på grund af, du ved. Normalt havde vi sådan sagt, man kan nævne fem, der er bedre end... fordi der var ikke så lang tid, hvor han i hvert fald var fra top 6. Men jeg kan i hvert fald nævne, der er 10, der er bedre nu. I hvert fald, ikke? Jo. Men pointet er sådan, du ved, med fodbold, som jeg ikke rigtig forstår, når vi kommer til klubber, ikke? For mig. Så, du ved, med klubfodbold, så er det sådan, hvor jeg bliver sådan... Jeg tror ikke, folk... Der er stor forskel på klubfodbold og... Ja, for eksempel, du ved... Du skal spille på landsholdet for eksempel. De skal altid spille på den. De har altid den samme måde at spille på, ikke? Du ved, mm. De har Danmark har sin egen måde at spille på, Norge og den og alt det der. Du ved, hvad jeg mener? Ja. Yeah. Men når det gælder sådan noget som Champions League og alt det der, ikke, så er der forskel allerede. Det er lige hurtigt på et andet fodbold. Ja. Jeg ved godt, at Eriksen er en muligvis også største spiller. Ja. Det synes jeg ikke, men en af dem jeg hører. Men jeg synes faktisk, vi har faktisk spillet bedre efter han blev skadet. Ja, 100%. Men det er EM. 100%, men det er meget 100%, men det er også fordi vi fik også den ekstra boost der, du ved, med støtten og så videre og energien, yeah. og vi vinder VM, det tror jeg ikke, men vi har gerne nå langt. Jeg sad og så relevant podcast med Jokke og FIFA og Kraus, og der har jeg set på, at de sagde, at de muligvis kunne godt komme og ramme i en kvartfinal. 100%. Altså. Men ja, der så kommer de der... De der irriterende fodbold, der siger, at vi vinder VM. Nej. Men lige inden vi kommer til videre til klubfodbold, hvor vi lige snakker om noget andet, så vil jeg egentlig nævne, hvad tror du egentlig er sværest, VM eller EM? Det er faktisk meget, det er meget tæt. Ja, jeg kan faktisk det er tættere, end man så. Ja. Og de mange bare tænker, nej, VM, det er det ikke. Jeg var i sommerhus med Ben og hans far og hans mor, ikke? Ja. Så sagde Bens far, og Bens far har arbejdet ved UEFA, ikke? Mm. Og han er også ret enig med det, og han har fortalt det, fordi det åbner egentlig øjnene op, fordi det giver mening, ikke? Fordi det er jo EM, fordi du skal tænke på, ikke? De største og de bedste klub er jo i Europa. Du er alle gode der. Det er dine to klubber, jeg faktisk lige... Der er sikkert også andre, ikke? Ja. Men jeg har lige kunnet tænke på, der er Argentina og Brasilien. Ja, præcis. Du ved, og så er der bare en hel masse små klubber, der gør det nemmere, ikke? Så, ja. Så ja, EM er svært, fordi det er det største, fordi Europa er jo fodboldkontinent. Ja. Du ser på det med USA, det er jo ikke nær så gode, ikke? Nej. Og som sagt, der måske i Sydamerika, der er de måske undervurderet, ikke? Fordi de er sindssygt gode, ikke? Ja, ja. Men konkret set, så er de måske ikke så kendte, fordi, og for eksempel, hvis du forstår mig ret, ikke? De er ikke så kendte. Præcis. Men der skal man også tænke på måske med fodbold som konkret, ikke? Især, du kan, som sagt, vi nævnte det også, men folk kan ikke rigtig forstå det. Der er forskel på international måde at spille på, og deres liga, og derbys endda, ikke? Mm-hmm. Folk spørger, hvad mener I med det? Så du er nødt til at spille på en anden måde, når du spiller i Europa eller Champions League, end du spiller i din liga. Og det kan du allerede se i Danmark, ikke? Jo, fordi... Der har jo FCK, der er klart overlinget i internationalt. Ja, og det er jo deres måde, fordi de spiller også på en anden måde, end de gør i Superligaen. Ja. Og Midtjylland spiller bedst i dansk fodbold, så det ikke? Lige præcis. Og Brøndby, som du nævnte de til. De går hårdt til Davids. Der giver de alt, hvad de kan, ikke? Det er små, at de har sådan... Jamen taber vi, så taber vi nærmest hele Superligaen, altså. Ja, præcis. Altså, du ved, de kæmper til det sidste, ikke? Ja. Lad os være helt ærlige, konkret. Vi havde en i klassen, ikke? Der
der sagde det der til os, ikke? Ved du, der sagde det der til os. Jeg gentager det. Jeg tror faktisk, det også giver mening, ikke? Mm. Lad os sige for eksempel... jeg gentager det igen, ikke? Lad os sige, at FCK vinder ligaen, ikke? Ligaen, men hvis jeg tabte til Brøndby... Hvis Brøndby har smadret dem fire gange... Ved du, fire gange fuldstændig i ligaen... så er mesterskab måske... Det måske ikke... Det gør ikke lige så... Hvordan skal jeg sige det? Så mesterskabet for FCK, hvis det betyder, det er måske, det, men vi er måske ikke lige så glade for, at man har tabt til Brøndby fire gange i en sæson. Forstår du, mener ikke? Det er ikke sammen. Ja, præcis. Og jeg tror også, Brøndby tager derbys mere seriøst end FCK. Det kan man se. Det gør det. Ja, og det er også den mentalitet, man skal have. Ja. Og du sagde jo også på et tidspunkt, ved du, at Brøndby har sådan, de har det mest svingende hold ever, ikke? Ja. Ja, til niveauet til bunden, så ligger hvor... Ja, præcis, når det er helt i bunden, ikke? Og så kan de have det niveau over hvor, Midtjylland, måske... Der, hvor, jeg synes nærmest, hvor det er, de godt kunne konkurrere med i midten af tabellen i Premier League. Hvad siger du? Der kunne du godt konkurrere med i midten af... Ja, og det ser du, når de spiller mod FCK. Ja. Du ser dem, og især på Brøndby Stadion, med deres fans og så videre, ikke? Ja. Altså, enhver person kan med en hjerne, om så man er FCK-fan, Midtjylland-fan, eller Brøndby-fan, eller fuck man kan se, at du ved, at Brøndby's fans, de er sindssyge, de giver det boost der, ikke, til, de giver det boost til Brøndby, når der er FCK der, og på stadion. Ja. Men i hele taget så, hvad vil du sige, hvis det var Premier League, i stedet for i den her situation? Så vil jeg måske sige, at Liverpool er det bedste internationale hold, ikke? Spiller bedst internationalt. Ja. På grund af, at du ved... De har ikke... Det skal lige sige, at både for Superligaen og Premier League, der er det lige PC, vi snakker ikke overordnet. Ja, ja. Men som sagt, jeg vil egentlig komme i gang og argument, hvorfor Liverpool skulle være det. Ja. Altså, kig på Liverpool, ikke? Altså, de har ikke vundet, når du har Premier League i 30 år, før du er det, ikke? Og det var ret utroligt for mig, og det, ja, det betød meget at kunne få det, ikke? Men de har altid klaret sig godt i Europa. Ja, du ved, ja. Og det er på grund af Anfield, du ved. Ja, man kan så godt sige, du ved, når det Brøndby, du ved, har den effekt, der som Liverpool har, når de er på hjemmebane. Ved du, hvad jeg mener, ikke? Jo. Det er sådan, du ved. Det jeg mener med, at Brøndby er nok Danmarks Liverpool. Forstår du, mener, ikke? Ja. Det man kan lide dig, men det er det jo, det kan du sådan sammenligne med deres fans. Ja, lige præcis. Præcis. Men ja, men Chelsea, vil jeg så sige, de kan spille begge dele. De kan spille en god blanding. Ja. Og de spiller det på samme tid altid, og det er perfekt. Ja, og det egentlig gør dem farlige på den måde, ikke? Vi har også en meget bred trup. Ja, præcis. En meget ung trup stadigvæk, ikke? Var det ja, ikke sådan? Imponerende. Men City, som er bedst i Premier League, ikke? De spiller bedst i engelsk fodbold, ikke? De har vist måde 1-0 over Chelsea i dag også. Eller? Ja. Men i Champions League-finalen, der kunne de ikke den skide. Det er det. Ja, der er sådan... Der har det ikke noget mod Chelsea overhovedet. Ja, og det er det, men det kan godt være, at du er super i din liga, men du skal også lære at spille internationalt. Og det er det vigtigste at lære. Ja, helt sikkert. Hvem vil du sige, der er bedste derbys for noget i Premier League? Jeg vil sige, det er United, faktisk. Jeg vil sige, United. Det vil også, ja, 100-100. Fordi City med noget er det bedste hold i Premier League. Men det kan ikke gøre noget mod United. Ja, det er utroligt. Det er utroligt. Jeg tror bare, at nærmest Old Trafford, det skræmmer. Jeg tror, ja, det tror jeg 100%, 100%. Altså, den stemning, der er på Old Trafford, det får det mange tider. Ja, ja. Men Liverpool har også, at nok det næste stærkeste hold konkret, for de kan jo godt slå United, ikke, ved jeg i hvert fald, ikke? Men man kan diskutere med Liverpool og sige, hvem der er bedst. For de kan slå hinanden hver for sig. Ja. Det kan være på dagen, så det kan jeg så sige. Ja. Man kan sidde og diskutere, men... Jeg kan sidde og diskutere. Liverpool og Chelsea bedst internationalt. City med der bedst i deres liga. Og United bedst med der på i derbys. Ja. Det er vi enige om. Hvad med... Men den bedste træner i hele verden. Den bedste træner i hele verden. Den har jeg lidt svært ved... Der har vi rigtig mange gode. Ja, ja, ja. Altså... Der er argumenter for, hvem det kunne være. Det er svært at se på den måde, ikke? Altså, jeg tænker, det nok skulle være enig i Premier League. Ja, ja. Men det er mere fordi, at det er den så hårdeste liga. Ja, ja, præcis. Det er svært at se. Altså, Pep, han kunne også argumentere det, men du ved... Han er bare for at ære det, for han holder. Ja, men også bare sige det, hvis jeg skal være ærlig.
du ved, er det ikke mere penge måske, de er gode på, hvis du har ret på, ikke? Jo. En en klub. Så der sidder, han kunne kun vinde Champions League med Messi. Ja, præcis, præcis. Så det er jo penge konkret, ikke? Det tænker jeg. Men Liverpool og træning og Chelsea, ved du, det er både træning og talent, forstår du? Men ikke for at snu for Pep. Nej, nej. Altså 100%. Jeg tror det bliver svært at argumentere om hvem der er bedst, konkret, ikke? Altså jeg tænker okay, jeg ved ikke om jeg kan direkte sige den er bedst, men nogle kandidater jeg har på bunden. Ja. Det er Jürgen Klopp. Ja. Det er Thomas Tuchel. Og så har vi en til at lige vil holde på. Hvad er den om det italiener hedder? Og det kan jeg ikke huske som det. En af de italiener. Ja. I kan slå det op på nettet, så det vi tager. Jeg tror vi. Og så Mauricio Pochettino. 100 på. Ja. Tidligere sådan en træner. Ja. Ja. Har de ikke fyret med sådan noget nu? Der er også Nagelsmann. Hvad? Der er også Nagelsmann. Og nej, jeg tror ikke han fyret. Okay. Om han kan give Tottenham mesterskab, det tror jeg ikke, desværre. Nej, no, det kan man have. Pochettino, det var han, der trænede for Tottenham. Der er nu trænet for PSG. Okay, ja. Men det er Tottenham nye træner. Det er Conte. Ja. Det er Chelsea's tidligere træner, jo. Ja. Jeg ved ikke, hvad der skal for Tottenham. Jeg tror bare aldrig, de kan få det, ikke? Det er også med Mikel Arteta, han er også god. Jeg tror, at der er rigtig mange ombud, altså. Ja, ja. Jeg tror ikke, jeg kan sætte 5 point. Jeg tror, du kommer an på, hvad du mener. Ja, præcis. Men lad os lige få afsluttet den her, fordi jeg vil egentlig sige, at der kommer på podcast med Asmus. Der kommer to podcast om, ja. Ja, der kommer. En med Marcel, der er den passe. Ja, men der kommer en mere for en. Jeg kan egentlig godt sige, at det er den i februar. Så kommer der en med Asmus, og den er ret vigtig. Så ja. Så glæder jeg til den. Så den kommer i februar meget. Enjoy. Så men ja, hvis jeg må sige, hvis vi tager Superligaen, ikke? Ja. Vil jeg lige nævne. Stål Tore bare en legende. Det er, det er han jo 100%. Han er helt klart overordnet historiemæssigt ved den bedste træner, der har været i Superligaen. Og jeg siger, at jeg er en Brøndby-fan. Det siger jeg også. Og jeg føler ikke, at FCK giver dem den respekt, han fortjener. Jeg synes, det bliver fuldstændig beskidt måde at råbe. Ja, ja. Men som sagt, jeg tror også, man kan argumentere, at Niels Frederiksen også er den bedste træner lige nu, ikke? Lige ved det, jo. Jo, fordi hvis du forstår mig ret, du er 16 år med Brøndby. Selvfølgelig har også man vundet små ting, men 16 år uden et mesterskab. Ja. Og så går han der med et lavt budget med unge spillere og laver et mesterhold. Han blev fire hans første sæson, og så blev han første anden, ikke? Jo. Og det gik helt dårligt. Jeg indrømmer mig gerne, det gik dårligt for Brøndby, men er han har trænet så godt, at de nåede at rykke op på nummer 3 inden Ja, det gik lidt. Jeg tænkte faktisk, nå, nu rykker Brøndby ud i år. Ja, ja. Men så lige pludselig skete det bare bum, rykker op. Jeg ved ikke hvorfor, du ved, jeg synes det var nede, vi tabte, ikke? Ja. Men du ved, jeg har den tillid til Niels Frederiksen, og det har jeg altid haft. Og det har jeg til den dag, fordi han er ikke en one season wonder, fordi så burde han have gjort det første sæson. Ja. Så se hvad han har gjort med Michael Ure. Ja, jeg tænker, for eksempel på Premier League, Thomas Tuchel er one season wonder, ikke? Ja, fordi han fik... Han overtog til Lampard, hvor det var Lampard, han havde puttet Chelsea, ja. Han havde puttet dem på en fireplads. Ja. Så ryger Lampard ud, vi får Tuchel, vinder Champions League, og vi får en fireplads. Mm. Det er sindssygt, hvilken forskel han har gjort. Præcis. Og vi kan også tage Jürgen Klopp, for han rodede op fuldstændig for at... Han er ikke en one-season wonder, han har vundet på Champions League og så videre, og Premier League. Klopp, han er ikke taget det der one-season wonder, han er lavet sådan en... Stille og roligt, og lige pludselig sagde han bare, Salah van Dijk, bum. Ja. Han er den klogeste på kampmarkedet, 100%. Tror jeg også, og det værste, jeg sagde, ikke? Han er lidt at bruge mindst, du ved, i Premier League på transfervinduet. Det er også, jeg mener. Og han har fået Salah, han har fået Mané, han har fået van Dijk, altså. Og glem ikke Firmino, så det. Firmino, ja, præcis. Og Jota, ja. Thiago. Ja, altså du ved, han er nok den klogeste, og jeg tror også, du ved, man kan nok argumentere måske, at han er måske en dag kunne blive den bedste træner. Og han har også fået, for eksempel Robertson, der ikke var så clean, men altså, så han har stille og roligt hivet op til at være en mulig verdensmænd. Ja, og han har også gjort Trent Alexander-Arnold til en stjerne. Ja, lige præcis. Altså, jeg tror Klopp, det handler måske for ham, du ved, hårdt arbejde og samarbejde. Ja, hvor jeg tænker mere Tuchel, han er meget, meget, meget strategisk. Ja. Så det kommer man på...
igen, i hvilken kategori du sætter dem. Ja, så gik vi fra fodbold, så gik vi fra Spider-Man til landshold og til fodbold. Vi har været godt rundt om. Ja, ja, det var hyggeligt at have dig med, Aspus, så det ikke? Det var det. Og jeg vil egentlig sådan gemme det hele til, gemme noget. Og der er det sikkert nogen spørger, hvornår snakker vi om Dare Force? Altså, det vil egentlig gemme til senere hen, ikke? Jo. Så tak, men vi snakker, jeg vil egentlig sige tak, fordi I hørte med. Og glæder til næste Darecast. Helt klart.